er en popballade, det er en poprockballade egentlig, som er sådan over i den meget melodiøse popballade genre. Just amazing to start dancing to a new beat. Feel my heart pounding. Yeah, I got the longing. Maybe nothing lasts forever, but I know I'll never ever go back again to how it was back then. Breaking Free er jo en meget personlig beretning, som handler om dig og mig og alle mennesker i virkeligheden, som kan identificere sig med det at bryde fri og ligesom slippe tøjlerne og finde frem til kernen i sig selv, til egen identitet, følelsen af at ture og virkelig dykke ind i essensen af sjælen og egen personlighed, og så stå ved den, man er. Ligegyldigt om det er det ene, eller det andet, eller det tredje. Ligegyldigt om det er en bestemt stil, eller noget, du gerne vil i livet. Hvad for nogle valg, du træffer. Hvem du er. Den identitet, du er. Men der er rigtig mange, der ikke rigtig passer ind. Og i det øjeblik, hvor de tænker, jamen, jeg er nødt til at være den, jeg er, så det bedste, man kan gøre, det er at være det, man er, på en god måde. And I know I must be strong. I don't know where this ends. But this is me. I'm breaking free. Here I am, breaking free. Hey, hey. Hvor meget de lærer dig på den? Jay. Ja, der er meget bas på min stemme. Det forsvinder sikkert. Jay. Og så synes jeg måske, der er lidt meget rum. Nej, det er jo godt nok. Tror jeg. Det er lidt kamufleret lidt, det gør det, men jeg tror også, det er fordi, den er... Altså, der ikke er noget diskant på. Til radio. Til radio 5. Welcome to this. Jay, I woke up this morning. Ten bare ready for a new life. So lonely. But turning on my inner light. Looking for adventure. Life is so overwhelming. Growing every moment, where the past doesn't mean a thing. And I know I must be strong. Jeg brød fri af de her rammer på grund af en indre livskraft, jeg kunne mærke, der var fængslet i min krop, som måtte ud på en eller anden måde. Og det synes jeg jo, at få lov at være med i Lukas Alexanders musikvideo på den måde, har været på mange måder en livsændrende proces for mig også, at manifestere den udvikling, som jeg allerede var i gang med, før vi startede med musikvideoen, men stadig er i gang med, og også var i gang med under musikvideoen, at få den manifesteret på den måde, og sige, men det kommer på et passende tidspunkt, hvor jeg er noget over, og har åbnet mig for at finde det spirituelle, som aldrig har været så stor en del af mit liv før, men som jeg har fundet ud af, at jeg finder utrolig meget glæde og positivitet og lykke i. Og det er jo meget det, jeg synes, det er jo lige præcis en skildring. Det er nærmest en skabelon for, hvordan mit liv det er. Det kan man sige. Action! Mm.
selvfølgelig kan jeg identificere mig med temaet i Breaking Free, men det er også skrevet til rigtig mange mennesker, som vil kunne bruge det i deres personlige rejse. Også karakteren, man ser i musikvideoen, som den er meget baseret på, for at lave denne her film ud af det. Der ser man hans rejse. Det er en meget personlig rejse, hvor han gennemgår det at finde en ny identitet og afprøve en masse ting i livet og blive ligesom en helt anden, end han var som udgangspunkt. Og det er i virkeligheden det, der er essensen i det. Det var den historie, jeg gerne ville fortælle. I woke up this morning, ready for a new life, feeling so lonely. But turning on my inner light, looking for adventure. Life is so overwhelming, growing every moment. Where the past doesn't mean a thing, and I know I must be strong. I don't know where this ends, so this is me. I'm breaking free. Here I am, breaking free. Yeah, hey, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, hey. Sange før med Nathan Conkle, som jeg har skrevet den her sang med, som er singer-songwriter og skriver nogle meget, komponerer nogle meget melodiøse sange og skriver nogle meget interessante tekster om livet. Det, jeg havde lyst til forskel fra Motu og andre ting, jeg også har lavet med symfonisk rock og metal og andre genre, det var at skrive noget, der var meget personligt. Noget, der var meget dybfølt i jeg-form. Om det så er omkring mig eller omkring andre, det er sådan set ligegyldigt. So there's no more fear of breaking free. No holding back my energy. No fear at all of what others think. 'Cause I'm me. Hjulpet på vej af den her meget farverige, man kan sige, hun er lidt en meget åben, venlig, kærlig sjæl, der
der giver ham tryghed og ro, lidt en moderlig energi, som fortæller ham, at det hele nok skal gå, og det du bare skal huske er dit hjerte, din sjæl, og hun har en sten, som hun tager op med det tredje øje for at symbolisere sammen med hjertet, at det er her og det er her. Når de er forenede og ikke er adskilte, der vil du finde din ro, din sind, din balance. Lauke klar. Lauke løb. Løb. Jeg bare lidt. Så går du væk, Lauke, du går væk fra hende. Og så holder du fast, Judith. Riv fat hjem. Og så giv ham hjertet, Judith. Jeg gør det. Det kan være i soloen, at hun kunne lave sådan en operatone. Så siger folk, nej, det er hende inden for det kongelige. På en anden omgang ved os. Kommer den igen? 2, 3, 4. Jeg vil gerne have nogle rock-elementer med, og ved at arrangere den fra at være sådan en meget singer-songwriter-sang, som var udgangspunktet for selve sangen, så lavede det til sådan en stor, lidt pompøs ballade. Det var noget, jeg følte rigtig, rigtig meget for, hvor både stemme og musikken og alle instrumenterne ligesom kunne smelte sammen og blive meget forenet der og ligesom kom til udtryk. Og senere i nummeret, hvor der virkelig kommer lidt mere gang i den. Be strong. I don't know where this ends. Yes, I know I must be strong. I know it's the Yeah.
kunne være fantastisk, hvis der netop var en masse mennesker, som kunne føle sig inspireret af at se den her historie, som vi viser i musikvideoen. Og turde være sig selv, det er værdifuldt. Og det er noget, vi i bund og grund nogle gange ikke så meget kommer til at blive fordret i igennem uddannelsessystemet, skolesystemet og igennem familie og venner osv., fordi at vi på en eller anden måde altid skal passe ind i nogle bestemte rammer. Og når vi så ser, hvordan verdenssituationen bliver skildret igennem medier og historiebøger og sådan noget, så glemmer vi nogle gange at stille spørgsmål til, hvad er det, vi selv føler? Hvordan er det, vi selv ser verden? Hvordan er det, vi selv ser os selv? Og det er i virkeligheden måske det, som Breaking Free handler om. Det er i hvert fald det, jeg rigtig gerne vil skildre i sangen. Altså, vi vil gerne lave en god historie. Jeg elsker at skabe filmmagi. Og særligt det, som jeg laver sammen med Lauke, der spiller hovedrollen i Breaking Free-videoen. Så i stedet for, at han er filmmanden bag det, så er han faktisk kommet til at være hovedpersonen. Det har været en super spændende proces, fordi han kan også identificere sig i den her historie, ligesom som mange, jeg har truffet både både førhen, men også i den forbindelse i den her tid efter, kan og komme til mig og sagt, wow, vi kan virkelig identificere os meget i den her historie, selvom det nu skal lidt anderledes, sådan, hvordan deres liv virkeligheden er. Derfor har det været vigtigt for mig også ligesom at gå ind i en mere dybfølt proces i mig selv, som er sket igennem den tid, det nu er at vokse op og blive voksen, og efterhånden har været voksen i mange år, så kommer man jo ind, fordi man oplever livet, man oplever kærlighed, man oplever venskabsrelationer, man oplever familie, man oplever alle mulige andre ting. Plus at jeg er meget spirituel, og jeg altid har været meget spirituel. Så det der med at være udadtil en karakter og en type, det står nogle gange lidt i kontrast til den spirituelle del i mig, så jeg havde brug for egentlig at give lidt af noget af det, jeg selv indebærer og har lyst til at have lyst til at skrive. Det er et rigtig godt mix, du har lavet, Bjarne. Tak. Jeg ved ikke, om det er dig, der sætter bare lidt højere, eller om det er fordi, du har bedre lydforhold eller et eller andet. Jeg tror simpelthen, at de højtaler betyder sindssygt meget. Ja, jeg kan godt lide folk, der går op i at vokalen ordentligt, fordi sådan, det var sådan, jeg føler det selv, ikke? Ja, det var også den, du lever af. Det handler, ikke? Jo, det handler jo netop, men det er også, jeg synes, der er mange producer, eller som også er musikere, som underprioriterer vokalister. Ja. Også i mixet. Ja. Det sidder så lavt nogle gange, synes jeg, vokal. Det er det, man skal høre. Vokal, det er rigtigt. Man skal høre, hvad der bliver sunget. Men musik kan også i den grad tage livet af et swimme. Vi arbejder utrolig godt sammen, og pingponger rigtig godt sammen, og tænker ens, men alligevel meget forskelligt, hvormed vi kan komme med mange idéer sammen, som vi kan skabe noget ud af. Udover det, så har vi også meget forskellige kompetencer. Vi kommer med to vidt forskellige baggrunde. Jeg er over et meget teknisk, og har stort flair og lyst at gå på mod for det, og er super dygtig til at skabe noget. Med den teknik, vi har til rådighed og så videre. Og Lukas Alexander er super dygtig til at performe skuespilsmæssigt og agere med sang og være på med det og være på foran et kamera og være på også bare foran et publikum. Og det er uanset om det er med manuskript eller om det er freestyle og improvisation. Så på den måde er der muligheder for mange ting. Vi har en meget alsidig, et meget alsidigt samarbejde sammen. Så tilbringer vi meget tid sammen med projekterne, men vi har også et nyt venskab, som er det hele udspringer. Tusind tak. Tak til jer. I must be strong. I don't know where
where this ends. Yes, I know, I must be strong. I don't know where this ends. So this is me, I'm breaking free. Oh, this is me, I'm breaking free.